Den her gang skal vi snakke lidt om hastighed. En hastighed er den afstand, en bil eller en mand kan bevæge sig i løbet af et bestemt stykke tid. For eksempel kan vi tale om, at en bil kører 100 km i timen. Det betyder, at på en time har bilen kørt 100 km. Vi bruger flere forskellige enheder, når vi regner hastighed. Den mest almindelige, det er nok kilometer i timen. Den kender du, hvis du kører bil, hvis du cykler, måske løber du. Kilometer i timen. Men du kan også komme ud for at se meter i sekundet. Eller måske kilometer i minuttet. Vi læser enhederne fra venstre mod højre som kilometer i timen, meter i sekundet og kilometer i minuttet. Vi siger altså i på brøkstregen. I virkeligheden er betydningen kilometer per time, meter per sekund og kilometer per minut. Alt afhængig af hvilken type opgave vi skal løse med hastighed, har vi tre forskellige formler vi kan bruge. De står herude i boksen ude i siden. Hvis vi skal finde en hastighed, altså hvis din opgave er at finde ud af, hvor hurtigt en bil kører eller en mand cykler, så skal du bruge den første formel. Den her. Så tager man afstanden og dividerer med tiden. Husk, at brøkstreg betyder dividere. Hvis du kender hastigheden, og du skal finde afstanden, altså hvor langt en person eller en bil er kommet på et bestemt stykke tid, så tager vi hastigheden og ganger med tiden. Hvis du skal finde tiden, hvis du ved, hvor stor afstanden er og hvad hastigheden er, så siger vi afstand divideret med hastighed. De tre formler er meget, meget, meget vigtige. Så hvis du ikke kan huske dem, skal du måske skrive dem ned, eller i hvert fald lige notere dig, hvor du kan finde dem. Nu hvor du lige kort er blevet introduceret til formlerne, så skal vi prøve at bruge dem alle tre til at regne tre forskellige opgaver. Vi regner opgave 1. Den lyder: en bil kører 240 kilometer på 3 timer. Find hastigheden. Prøv at lægge mærke til, at den her gang, der kender vi afstanden, og vi kender tiden. Nu skal vi finde hastigheden. Det er altså den øverste formel, vi skal bruge. Vi leder efter hastigheden, og vi kender afstanden og tiden. For at finde hastigheden, skal vi sige afstand divideret med tid. Så vi siger 240 km divideret med 3 timer. Prøv at taste ind på din lommeregner. 240 divideret med 3. Det giver 80 km i timen. Hvis du bliver i tvivl om, hvilken enhed du skal have stående her, så prøv at lægge mærke til, at det faktisk bare er kilometer i timen. Og du beholder bare brøkstregen. Tit så sætter man den lige skrå, når man så skriver kilometer i timen. Men i virkeligheden, så er det bare det allersidste af regnestykket, vi har sat derover.
Så hvis en bil kører 240 km på 3 timer, så kører den med 80 km i timen. Lad os lige prøve en opgave mere. Vi kunne tænke os, at vi går en tur, og vi går i 2 timer med en hastighed på 5 km i timen. Find afstanden, altså hvor langt kommer vi? Vi er altså interesseret i at finde afstanden. Den her gang skal vi så bruge den her formel. Det er vigtigt, at du altid finder ud af nøjagtigt, hvad det er, du skal finde. Om det er hastighed, afstand eller tid. Den her gang er det afstand. For at finde afstanden skal vi sige hastighed ganget med tid. Hastigheden er 5 km i timen. Tiden er 2 timer. Gange 2, det kan vi vist godt regne i hovedet, det giver 10 km. Så hvis vi går i 2 timer med en hastighed på 5 km i timen, går vi i alt 10 km. Den sidste opgavetype, opgave 3. Lyder, hvor lang tid tager det at cykle 60 km, når hastigheden er 15 km i timen. Nu er det altså tiden, vi skal finde, og vi kender afstanden, og vi kender hastigheden. Det er altså den nederste, den her formel, vi skal bruge. I formelen står der afstand divideret med hastighed. Det prøver vi. Vi siger 60 km divideret med hastigheden, som er 15 km i timen. 60 divideret med 15, det giver 4 timer. Nu har vi regnet et eksempel med hver formel, og nu er du faktisk klar til at prøve selv. Husk nu at bruge formlerne. Det er tåbeligt at prøve at huske det i hovedet. Måske er det en god idé at huske formlerne i hovedet, men at lære ting udenad, bare for at lære dem udenad, det er aldrig, aldrig en god idé. Så skriv formlerne ned, print siden, gør et eller andet, så du hele tiden har formlerne ved siden af dig. Og husk, at du kan også altid gå tilbage og se den her film en gang til, hvis du lige skal se et eksempel på, hvordan det er, vi regner.